station kommer til at skinne usandsynligt meget. Hvorfor er det så sygt? Han fyrer til sådan en jeg synes, det er så jeg har på raft. Jeg tænker, man har sagt sådan, så får han brugt over her, ikke? Han tænker ikke, undskyld til ham. Det er bare, der sker. Og det kvæg at sparke ham op, bare. Jeg kommer i bussen, så jeg sover. Vi skal over til den anden coast. Hvor er det, vi skal hen ad, Jan? West Coast. West Coast. Den skal lige have en gang til. Eastside is the best. Okay. Og der er der nogen, der styrer på snipen? Ja, den her ikke lidt irriterende. Det startede med, at vi sad i klassen. Og så aftalte vi, at der var nogen, der skulle på Hellerup, og nogen, der skulle på Klampenborg. Og dem, der skulle på Klampenborg, det var Jonathan Nimskov og Andreas Skjold. Desværre så vi lige kørt forbi på toget. Det er ligesom en lille station, og så har togene ikke tid til at køre bare videre. Så de har det ikke særlig bra. Hølse. Og de skal være der om 50 minutter. Hvor er det Helsingør ligger? Hvad? Det var ikke godt. Skal du ikke spørge mig om? Ja, der står vi så. Jeg skal jo regnen. Ej, for helvede. Det er videoer, vi kan lige få den igen. Det er videoer, ikke? Så, men jeg kan også gøre sådan her. For Ja, vi er jo stærkt. så kom du alligevel. Ja, det er dejligt sikkert. X. Hvad siger du? Prøv lige at... Skal de have den op? I er godt nok glade, hva'? Tøser. Ja. Elsker I regnvejr? Var det sjovt, mand? Joachim! Det er sved, blod og tårer. I Sverige, det er koldt, det er vådt. Vi har lige sejlet 5 timer i kano. Det stener. Og vi vil gerne hjem. Kan du selv regne ud, hvor fedt det var? Skal til at slå telt op på en fucking våd jordbund, eller hvad man siger, så det bliver pisse fedt. Og så i aften kommer der til at regne hele natten, så det bliver pisse fedt. Nej, det skulle stoppe klokken 6 og starte klokken 6. Vi er i gang med at slå pivoter op, og det er blod, sved og tårer. Vi kan se, at herovre, det er... Jeg ved ikke, der er 10-12 mand om at slå 2 præsætninger op, som vi skal slå under. Rigtig mange mennesker. Står 24, og det bliver skide sjovt. Og nu skal jeg have pladser. Under vi over Victorerne. De er ude med vand, og det var sådan 10 minutter væk. De skulle hente der, hvor vi gik i de der fucking kano. Hvorfor fanden kogte vi ikke pat? Okay, har vi et eller andet rør med? Må vi Ja. den der? Nej, jeg har Lige fordi det koger, eller hvad? Det er dejligt. Du skal bare op og røre madmutter. så du har ikke landet skid. Nej, du har købt med. Nej, hvor bliver det godt, det her. Nå, ja. Her til aften har vi fået din mors af Jeanettes karrigryde. Det var rigtig lækker. Og alle sammen, de mistundede os, og vi var guder. Næsten. Jeps. Hvad har vi med lært? Mit telt er lidt utæt, tror jeg. Så har vi tisset på et primitivt toilet. Det er så ulækkert. Det er fucking klart, man har lyst til at ørle, når man er derinde. Ja. Jeg har ikke gjort det endnu. Måske i morgen. Men anyways, jeg tror, at de fleste af os vil gå til køjs nu. Har jeg ret, eller? Nogen af os i hvert fald. Nej, vi skal et kropskondom, så er det rigtigt, som det hedder i Sverige. Ja, altså at... Kropskondom! Nå, anyways. Nu skal vi altså sove. Ja, nu skal vi sove, Godnat. så godnat og sov godt. Og Jeg skal altså lige
Fred, vi er ude her fra Sverige. Peace. Peace. Ej, helt ærligt. Godmorgen, Jysse. Ej, for helvede. Altså. Godmorgen, Mathias. Fuck. Ej, så dårligt. Har du sat en elefant på min ryg? Fordi den er sådan lidt smadret. Jeg føler bare, der er nogen, der tramper på det. Jo, jeg så fantastisk. Det I en fucking bivak. Og det er hejrik, skal vi lige hurtigt. Ja. Jeg sov virkelig godt. Jeg fik også det koldt. Altså, jeg er også så fantastisk, kan jeg bare sige. Frederik er på toilettet. Klap. Klap. Au. Au. Jeg skulle bare lige tisse, jo. Love. Det er sådan kærlighedsdag. Regner det lidt nu? Ja. Ja, der er sådan lidt... Nå, når vi lige har gjort det her, så skal vi også til at have... Morgenmad, så skal vi fandme have Nutella med. Og det er sjovt nok, det er kun piger. Seriøst. Det er kun piger, der bruger det der. Det er super cool. Tada! Der må gerne klappes. Hvad er på, eller brændt? Det er sådan helt i forme. Godmorgen. Ja, den var god. God Agnes, stemning. hvad er det, du spiser? Det er Felix' morgenmad. Nej, hvor ser du ulækkert ud. Det er sygt godt. Hvad er det? Min bolle, den er altså ad. Åh, tak. Okay, tak. Helt oppe i kameraet. Er det vores kage her? Flere boller. Emma, der er Nutella! Det er min morgenmad. Det smager godt. Lidt med? Det er første gang, jeg filmer på vandet, fordi jeg simpelthen ikke tør at filme ellers, fordi jeg er bange for, at folk simpelthen, nu fangede vi det desværre ikke lige, men folk, der er lige 3 kanoer, der sådan har stødt ind i bagenden på os, hvor vi var begge to ved at falde halvt ud. Men det er første gang i dag. Hvad siger I til det? Yes! Gruppe 90, gruppe 90, gruppe 90. Gruppe 90, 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 gruppe 90. Teambuilding. What? Overlevelse. Regn. Sjovt. Awesome. Koldt. Hyggeligt. Lurt. Røv. Våd. Glæde. Venner. Masochistisk. Josefina! Nødder. Kano. Nice. Hvad siger du? Mikkestik. Jeg har sagt venner 3 gange nu. Okay. Dan, hvad siger du? Dan? Nutella. En ting om turen. Kom så, du skal lige skynde ud. Lortekano. Okay. Ekstraordinært. Vådt. Løg. Æg.